Hvad er det, du skal i dag, Rumle? Bøvse. Jeg gider bare ikke sige det. Rumle gider ikke sige det, men han skal kigge på billeder fra da han var en lille baby. Nå. Hvad er det, du laver her? Rumle, hvad er det, du laver her? Jeg kigger på billeder. Jeg mener, hvad du laver på billedet. Jeg kigger. Rumle, hvad er det, du laver her? Der, hvad er det, du laver? Spiser. Nej, hvad er dog det, der er her, Rumle? Det er det, jeg laver. Hvad er det, det forestiller, Rumle? Nå, gider du ikke det? Er du lidt fræk her? Nej. Er du bare sød? Er du altid sød? Ja. Laver du aldrig ballade? Ej, Rum. Nogle flotte tegninger, du har tegnet. Synes du, de er flotte? Jo. Er det nogle flotte tegninger, Rumle? Ja. Ja. Hvad er det, du laver her? Det ved jeg ikke. Ved du ikke, hvad du laver? Nej. Nå. Ej. Det var det samme billede igen. Ser du sød ud her, Rumle? Hvad er det, du ser sød ud? Jeg har små hænder, ikke? Jeg har ikke bare små hænder. Er det fordi, du har små hænder, du ser sød ud? Ja. Har du store hænder nu da? Nå, så du ser ikke sød ud længere? Jo. Far har små hænder. Har far små hænder? Jeg er store. Okay. Om du laver igen. Hvad er det, du laver her, Rumle? Udenfor. Okay. Nej, det er da nogle søde billeder. Hvad er det her billede for nyt? Bare mig selv. Hvad er det der så? Mig selv. Hvad er det der? Nej. Hvad er det? Nej. Nej, Rumle, hvad er det, der sker her? Hvad er det, du laver? Slå tænden. Hvad er det, du siger? Slå tænden i stykker. Slår du tænden i stykker? Det er det. Er det fastelavn? Ja. Hvad er det, du er klædt ud som? Som Superman. Er det sejt at være Superman? Okay. Hvad er det? Ja, det ved jeg da så ikke, hvad. Jeg tror, det er en pude. En pude. Så, det sidste billede. Er det slut nu? Tak fordi jeg så den her video. Like. Hvad er det, man skal, Rumle? Like. Farvel. Til ses.